Hej så alle sammen. Vel, jeg ved ikke om der er lyd på, det er det nok. Hvis der ikke er, sorry. Men ja, ellers så ja. Men vi spiller Survival Games. Sorry, jeg ikke har lavet en infovideo endnu. Og alle mine videoer på min kanal er slettet, fordi jeg vil spille Minecraft i stedet for. Og ja, mit skin er lidt bobbet, men det er fuldstændig meget. Så yes, så kommer de alle chestene, og vi spiller en server, jeg kan ikke huske den på. Kommer der noget rød, der er mere nice. Så begynder vi op i SG4. Jeg ved ikke, hvad for en gruppe vi tager, men det her det er virkelig en god server, det må jeg virkelig sige. Det er helt klart min yndlingsserver. Det er de samme maps som SG, og så er der ikke nogen, der bliver boostet, jeg kan ikke slå. Men det er også fordi, at man kan ikke slå hinanden i 1 minut. Og jeg virkelig elsker den her. Nam. Jeg æder lige det her. Men ja, nu er det så sådan. Jeg spiller med Crackweast Stupag. Og det var det bare, han lækkede helvede til ham der. Men ja, jeg dør helt sikkert. Jeg har aldrig prøvet. Jo, jeg har sgu da prøvet det. Godmorgen, Freja. Jeg faktisk har min første fødselsdag i dag. Wow. Nej, lykke med hende. Nej, det mener faktisk. Hun har faktisk ikke fødselsdag i dag. Hun har fødselsdag i torsdags. Nej, faktisk ikke i torsdag. Sidste torsdag. Altså ikke den her uge torsdag. Sidste uge torsdag. Sådan. Nu har jeg fandme sagt, at nu gider jeg sgu heller ikke sige mere. Ja, det er fordi man kan trykke på den her knap, så der sker det her. Ja. Det er bare ikke lige det fedeste, når folk gør. Så det gør det godt nok selv. Så man må skulle leve med, at de gør det. Men ja. Jeg fik Fraps, Skype og ja. Rigtig meget til hvilket var mega fedt. Altså, det er virkelig. Jeg har bare sådan sagt til det der. Det har bare ikke virket, og jeg har bare tænkt. Lort. Jeg fejler nu. Nå, jeg plejer ellers at være fucking dårlig til det. Så skal man hen her, det havde jeg sgu da helt. Nej, det her jeg fejler. Altså ikke her, men her. Nej. Jamen for satan der. Ej, lige meget. Det er alligevel. Nej. Fuck, jamen jeg godt lige noget af det. Altså det er jo sådan. Så tager det bare ingen skade. Men så tager nogle skade, men ikke så meget. Oh yes. Hvor dum kan man være fra jer. Ja, jeg skal nok måske filme senere igen. Men sorry, jeg kan lave en infovideo. Jeg virkelig. Det vil gøre mig så kedeligt, men jeg ved godt, I gad at like mine videoer. Subscribe til min kanal. Ja, det er bare sådan noget. Så det er bare sidde alle sammen. Hey. Så. Der er ikke en chest her eller sådan noget. Nej, det er der ikke. Sådan her. Jamen, der er det nok her. Sted. Og whatever, hvis der ikke er sådan en lille. Nej, det er faktisk ikke. Hehehe. Sådan en lille vandmelon der. Noget watermelon. TNT. Copper carrots. Ja, vent lidt. Ej. Jeg skulle da gerne choose. Nu gør jeg en ked. Ej. Det er lige meget. Hvad er det? Nå, kan man smadre? Ej, det vidste jeg sgu ikke. Lol, jeg prøvede bare sådan at se, om jeg kunne få. Nej, så er det lige præcis det, vi har. Ja, det går ikke helt så godt. Jeg har virkelig noget skodarmor for at sige det pænt. Okay, ja, farvel. Her fik jeg simpelthen. Ej. Første person, jeg ser. Eller faktisk ikke første person, men bare en lorte lille person, der bare lidt tror, han er sej. Men han er faktisk bare lidt homoseksuel. Ej, hvad sjov. Ja, videre til. Det mener jeg ikke, vel? Seriøst, den har altid hele tiden været her, men så er der alligevel ikke noget i. Alligevel det er jo lidt pinligt sådan like. Oh my god. Hvad er det? Nej, dem har jeg allerede. Fish. Den kan vi altid bruge. Faktisk kan vi spise den. Det var sgu godt, vi lige fandt det. Og ja.
Nej. Men ja. Yes, der er ikke helt så meget at tale om, men ja, jeg glæder mig simpelthen meget til at skulle ud og rejse. Og grund til at jeg glæder mig så meget, eller det var sådan lidt folk normalt, så glæder mange til folk til de skal. Men det er nok det emnet, jeg ved faktisk ikke, hvad jeg kommer til at kalde den her, men det er bare fordi, at jeg har været ude at rejse én gang i hele mit liv, og jeg er snart 11 år, jeg bliver den 14. december, og sådan noget. På mandag, jeg ved faktisk lige, hvad det er nu, men på mandag, så er det den 1. december, yay! Så skal vi sådan åbne julekalender og sådan noget, det er mega fedt, ja, mega fedt, ja. What the fuck? Prøv at hvis jeg egentlig faldt ned i den der. Det ville bare være noget. Det ville bare være sådan helt. Nå, der er ingen kiste. Nå, så er det lige meget. Og det er ikke en kiste her, men der er ingenting for mig her. Men ja, der er sådan, jeg tror, der plejer i hvert fald at være mange. Mange, som der godt kan lide at være ude at rejse og noget. Det er der selvfølgelig rigtig mange, der godt kan lide og sådan noget. Det kan jeg selv godt lide. Det er også derfor, jeg gør det selvfølgelig. Eller at jeg skal det sammen med min familie. Så kan jeg lige sige, hvem skal med. Det er mig, min lille søster Victoria, min mor Eva, og min far Tony, og min farmor Else. Ja, min søster Louise, hun skal ikke med, fordi at hun kan ikke få fri. Hun er 21 år, så yes. Nå, men der fik vi lige noget, vi ikke kunne bruge til en skid. Hvordan kan der være 7 piler? Ej, det ved jeg sgu ikke. Det er så lige meget. Og ja, jeg ved ikke, om jeg har sagt det, men i hvert fald spiller vi med Hogwarts Test Pack. Jeg ved ikke, om jeg har sagt det. Og sorry, hvis jeg har. Det tror jeg faktisk, jeg har. Har jeg ikke det? Nej, det ved jeg ikke. Det er også lige meget. Men ja. Jeg elsker virkelig en Stone Swords. Og så især en diamant, så er det sådan, det lyser sådan, hvad skal man sige, glimter på en eller anden måde. Det er sådan, det ser mega vildt ud. Ja. Jo. Kan man ikke komme op på en? Jo, det kan man godt her. Jeg tror faktisk allerede, der har været nogen her. Hvis jeg bare ser en eller anden ting, der ligger, så tænker jeg bare, okay, jeg går bare igen. Hvis den her ikke. Okay, den er så taget, men der er nogle gange, hvor den ikke er taget. Sådan. Jo, hvor den der er taget, men så den her ikke er, fordi der ikke er nogen, der ved, den er der. Hold da kæft. Nå, men det var sgu da lige godt, vi lige fandt alt det lækker guf og sådan noget her. Hold da kæft. Ej, fuck det var nice det der, men fuck det der var nice. Ej, det var sjovt, undskyld jeg bander. T-shirt. Ja. Hvad? Nej. Så gør det noget for det på. Farvel. Jeg gider ikke. Nej. Godt, jeg tror ikke de fightede. Ja, det ser så vildt ud. Ja, jeg spiller i 1.8, så bare så I ved det. Yeah, I'm going back. Shit, jeg er dårlig med bule nu, mand. Det er fordi jeg er så nervøs, eller ikke sådan nervøs på den måde. Han skulle da ikke have lov til at spise ham der. Læg. Eller buk. Jeg får ham, vand med. Jeg får ham. Ja! Er der flere? Fuck, der er fandme en til. Nej, det var ikke. Jeg vandt! Tjuha, ja! Jeg vandt! Ej. Skal jeg ikke blære for meget, men ja. Normalt er jeg ekstra god til PvP, men ja. Tak fordi I gad at se med. Den fik jeg så ikke nogen kills, men det er også lige meget. Tak fordi I gad at se med i den her video. Ja. I for sig alle sammen. Men ja. Tak fordi I gad at se med. Ja. Der er ikke så meget at sige end hej. Nej, men jeg håber I kan subscribe og like mine videoer til min kanal. Subscribe til min kanal og like mine videoer. Jeg skal til at være sammen nu, for jeg skal skype med mine fætter. Så vi ses sammen. Hej hej.